Så er der givet startsignalet. Der er noget 34, og det kommer helt op. Okay. Der er 35 for og var 36 Lærke Olsen og 37 Grønne Morsen. Ja, skal holde sig klar. Kirsten op. Den er 68,57. Jag hoppas att de håller honom på höger sida nu. Et par sponsorer installeret i installatøret. Blandt andet Pia Augustinus, som sælger Animo og Medium stigbøjler. Derudover er det Guldborgsund Frugt, som sælger produkter til hestepræk. Og så er det naturligvis der står op og træksponserer sig til vinderne.